Hvis vi er heldige, så har de alle sammen fået melee champs. De har fået bastions. De har fået bastions, så har vi tabt. Og jeg døde der med det samme, så jeg får allerede noget lort. Nu skifter jeg til lort. Apropos lort. Lort på penge. Hold kæft på det der! Fucking no mercy for mercy. Jeg mener... No mercy for mercy? De er to mercy, der healer hinanden. Fucking kællinger. Jeg kan ikke finde ud af at bruge Hanzo. Jeg fik dræbt en med Hanzo. Det er store sager, det her. Jeg har fået Divo. What the fuck? De er 4 mercier. Ej, så døde jeg. Og jeg havde... ja! No! Idiot. Du kan godt tælle pælmånen. Er du idiot? Ellers så får du... du ved hvad? Er du idiot? Nej, er du? Er du idiot? Er du idiot? Altså, siden vi spiller sammen, så overvejer jeg lidt, om jeg er idiot. Jeg ved det ikke helt. Jamen, det er du jo. Genji! Ej, så har jeg fået Symmetra. Prøv, jeg kan ikke... Så skal du til at fortsætte. Jeg ikke har fået Genji, så kunne du have fået Symmetra. Jeg kan ikke finde ud af nogen af dem. Ej, nej, det var dejligt. Jeg fik, jeg glemte, hvad han hedder. Jeg døde. Du har kraftet mig også dårligt til at spille. Nej. Jo. Men det er ikke de rigtige, jeg kommer imod, når jeg får de der lorte karakterer. Du kan ikke bare blame alle Ja, jeg fik Sombra, Okay, fuck det her. Fuck! Jeg fik... Tal din luder! Sukker brød din nakrøj! Vi døde. Sut pik og dø. Fuck!